Så det vil altså sige, at der er 0,415% hydrogenkarbonat i blandingen. Præcis. Ja, Så er det det var klart. det forsøg. Skide godt. Sådan. Ej, undskyld gutter, jeg kommer til at se. Det er, altså, det er jeg virkelig ked af. Ja. Ikke igen. Nej, jeg ved godt, det var ikke i går. Det er det ikke. Men Kan du forstå, hvad der sker på tavlen? nej, Skal vi forklare det for dig? det synes jeg er rar idé. Vi har lavet et forsøg. Ja. Så vil du forklare fremgangsmåden. Simpelthen. Det må du gerne. Okay. Inden for søget skulle man fremstille en hydrogenkarbonatopløsning. Okay. Ja. Det var sådan noget, hvor du tog noget 250 ml vand, og sådan puttede det i et måleglas, eller rystede et glas. Rystede man. Man skulle ryste. Ryste. Det var Yes. hyggeligt. Okay, så det vil altså sige, at her i måleglasset, der har vi en ukendt mængde HCO3- eller hydrogenkarbonat. Og heroppe i buretten, der har vi så en kendt mængde saltsyre. Vi må sige, at vi måler, hvor meget saltsyre, der drypper ned her. Langsomt så drypper vi så en drop saltsyre i gang hernede i, mens den drejer rundt med sådan en magnetomrør, og der ligger en magnet hernede, Så man ikke behøver. og snurrer rundt. Og det vil sige, det er fordi, at når der er lige meget saltsyre og hydrogenkarbonat i blandingen, så skifter den fra gul til rød. Og det vil sige, hvis vi kan måle, hvor meget saltsyre vi har puttet i, så ved vi også, hvor meget hydrogenkarbonat der er i til sidst. Så man drypper bare indtil den skifter farve? Præcis. Altså praktisk talt, ja. Og det er fordi det ene er en syre, og det andet det er en base. Så derfor er det en syre-base-titræring. Okay. Jamen, det giver jo meget god mening. Men altså, der står i kompendiet, en fuldstændig syre-base-reaktion. Hvad betyder det? Nå, ja, det er fordi, vi har jo at gøre med HCl, ikke? Som er en stærk syre, og så når den er i spil, så er det sådan automatisk en fuldstændig syre-base-reaktion. Fordi den er stærk, eller hvad? Ja, Okay. præcis. Så hvis det havde været en sværere syre, så havde det måske kun været en delvis. Så har den også været lidt at prøve det. Ja. Okay. Så, Liv, hvordan ser reaktionsskemaet ud? Altså her, for den her, Ja, for helt forsøget. det kan jeg godt forklare. Altså først, så har vi jo HCO3 minus. Ja. Så tilføjer vi HCl. Ved du, hvilken af dem her, der er syre? Det er vel den der. Ja, det er en syre. Ja, Hvad er det her over så? det er en base. Ja, og det er fordi, at HCO3 minus det er en absolut. Det vil sige, at hvis den reagerer med en syre, så bliver det til en base. Og hvis den reagerer med en base, så bliver det til en syre. Så fordi herover har vi en syre, så bliver det til en base i vores situation. Det er en hermafrodit. Ja, så lader jeg lige pilen her. Det bliver så til Cl minus og H2CO3. Ja, fordi syre afgiver hydrogen. Præcis. Ja, okay. Og base optager. Ja, præcis. Okay, super. Det er smukt. Det er meget smukt. Okay, så den ender altså med at være et kulsyre og klorid, i stedet for hydrogenkarbonat og... Hvad er det nu den anden var? Saltsyre. Saltsyre, okay. Ja. Det Nu må du passe på ikke at komme for sent næste gang. Ja, det kan jeg godt se.